Kan I se noget ind i hullet der? Vi har lige fået en. Men ellers er en af vores mænd lige røget. Ja, der står en hernede bunden. Inde i det rum der? Næste rum. Så vi kan godt komme lige ind i der. Næste. Så muligvis en. Ej. Sorry. Du kommer med geværet op i den retning der. Åh, så nemt. Det var bare refleks, gud. Ind i det hul der. Jeg ved det ikke, jeg tror ikke der er nogen, men jeg kan ikke se nogen stykker dernede, så jeg er ikke sikker på at de rykker. Jeg tror, de står passivt. Ja, det er. Jo, vi har taget en. Jeg kan ikke holde det hul den næste dør. Jeg står og kigger ud i sin hals. Så løber jeg hen i vinduet. Ja, jeg prøver at holde døren. Er der clear her? Kan du tage der? Tag hullet her. Der er en her. Pas på her. Ja, bare videre. Er klar her? Hvad ser der? Ser nogen hen? Helt i bunden af gangen. Hernede.
lige ind til højre der. Sorry.